Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som handler om homokulturens 7 dogmer. Homokulturen, også kaldet bøssekulturen, er en af de dominerende, en af de mest populære kulturer i den såkaldte vestlige verden, den såkaldte frie verden, i dag år 2017. Selv det amerikanske militær fejrer homokulturens festdage. Det danske politi, det amerikanske politi, det hvide hus bliver lyst op i homokulturens signalfarver, hver gang der er bøssemars i New York. Jo, homokulturen spiller en meget stor rolle i den moderne ideologiske propaganda. Det er en af de kulturer, man bruger til at forberede krigen mod en hel række lande, hvor bøssekulturen, homokulturen, ikke spiller den samme fremtrædende rolle, som den gør i Vesten. Før jeg går i gang med de 7 dogmer, så lad mig lige sige én ting. Jeg personligt har intet imod homoseksuelle. Folk må være lige så lesbiske, homoseksuelle, transseksuelle, etc., etc., som de har lyst til for min skyld. Men jeg er kultursociolog. Det, jeg beskæftiger mig med, det er de kulturelle normer, som gælder for et givent miljø. Ja, jeg var lige ved at sige for en given religion, hvor bøssekulturen, homokulturen i dag, har udpræget en religiøs karakter. Religion, det betyder jo noget, som kommer af religio, det er græsk og betyder at holde sig til. Når vi taler om den ene og den anden teologiske religion, så er det nogle religioner, der bygger på, at man tror på Gud. Bøssekulturen bygger typisk på det, at man ikke tror på Gud. Man tror på sig selv. Man mener, man selv er Gud. Man selv kan fastsætte og vil fastsætte normerne for, hvordan livet skal leves. Og hvis andre ikke kan lide det, hvis man generer andre mennesker, så er det sådan set bare deres problem. Ja, skal man være for eller imod homokulturen? De fleste lande, jeg kender og identificerer mig med, der er det tilladt at være homoseksuel. Der findes nogle arabiske lande, hvor det ikke er tilladt, hvor man kan blive straffet. Men i de vestlige lande, i de såkaldte kristne lande, ja, selv i Rusland, der er det faktisk tilladt at være homoseksuel. Men lad os prøve at se på de 7 dogmer. Ligesom andre religioner har homoreligionen jo sine dogmer. Og lad os prøve at se på, hvad de handler om. Det, der karakteriserer de 7 dogmer, det skal jeg sige til forskel fra andre mere metafysiske dogmer, som man kender fra den traditionelle religionsverden, så gælder det for de her dogmer, at de, ja, jeg er ked af at sige det, de er alle sammen enten forkerte eller umoralske. Men lad os nu prøve at høre, hvad det er for nogen, så kan du selv tage stilling. Det første dogme, det er det biologistiske dogme. Der er mange homoseksuelle, måske alle, jeg tror ikke sætte procent på, de hævder, at det at være homoseksuel, det er noget genetisk, det er noget, der er arvet. Det er skrub forkert. Det at være homoseksuel, det er noget, der er tillært. Nogle mennesker, de er katolikker, andre er protestanter, nogle er hinduer, nogle er jøder. Det er ikke arvet at have en bestemt religion. Det er noget, der er tillært. Og mindst af alt er homoseksuel arveligt. Af den simple årsag kan du forstå det, at hvis det havde været sådan, at homoseksualitet havde været arvelig, så kan du jo gætte dig til, at de gener, homoseksualiteten havde ligget i, de ville jo uddø ganske automatisk af sig selv, eftersom at folk, der er homoseksuelle, hvis de er rigtige homoseksuelle, jo altså ikke får børn. Og dermed bliver generne ikke ført videre. Dermed uddør den genpulje, som
homoseksualiteten i så tilfælde skulle ligge i. Men realiteten er, at homoseksualitet, det er noget, et socialt fænomen, det er noget, man lærer, det er noget, der kan være moderne, som det er i USA og Europa i de her år. Det er et symptom på Obama-kulturen, den neokristne Obama-kultur, hvor det handler om at fremme såkaldt humanistiske formål, frem for at fremme de formål, som religionerne, som beskrevet i Bibelen, Koranen og andre religiøse skrifter, går ind for. Så det første dogme, den første løgn, som homokulturen bygger på, det er dogmet om, at homoseksualitet er et biologisk begrundet fænomen. Det er det ikke. Så kommer vi til dogme nummer to. Mange homoseksuelle, de hævder, at alle er skabsbøsser. Alle er bøsser. Ja, der er måske i samfundet 2-5%, som er manifest homoseksuelle. Men dertil kommer 30, 40, 50, ja, nogen vil sige 100% af den almindelige population, som er homoseksuelle i en skjult form. Ja, de er såkaldte skabsbøsser. Det er derfor ved de årlige homomarcher, der gør man så meget ud af at oplyse, som man siger, oplyse de almindelige mennesker, også kaldet skabsbøsserne, om at de i virkeligheden er homoseksuelle. Det er også det, som Danmarks Radio har et af sine formål. Det er jo bøssekulturens oplysningstjeneste. Danmarks Radio, de fejrer jo alle bøssekulturens højtidsdage, de årlige bøssemarcher, og hver gang, at der er en bøsse, der er blevet diskrimineret eller undertrykt det ene eller andet sted i verden. Det er et emne for Danmarks Radio, som jo sikkert selv har en betydelig antal homoseksuelle blandt sine medarbejdere. Jeg vil ikke gå så vidt at sige, at det er direkte et krav, for man bliver ansat, men det er i hvert fald en indikation på, at man kulturelt hører hjemme i den statslige oplysningstjeneste, kaldet Danmarks Radio. Vi kommer nu til punkt nummer tre. Ja, punkt nummer et var biologismen. Det er notorisk forkert. Punkt nummer to var projektion. Det er også notorisk forkert. Man kan selvfølgelig hævde, at alle er ligesom mig. Det hævdes af mennesker, der er meget aggressive. De går og synes, at alle dem, de ser på, virker truende og aggressive. Det kalder man en projektion. Det er det psykologiske ord for det. Og på den samme måde er det vel med nogle homoseksuelle, at fordi de selv er homoseksuelle og tænker på den måde, så ser de homoseksualitet overalt, også på trods af, at den rent faktisk ikke eksisterer. Ja, lad mig lige tilføje, alle mennesker er i en vis forstand seksualiseret både til den ene og til den anden side. Vi ved, at i fængsler, i skyttegrave under krig, steder, hvor mænd er sammen meget tæt og gennem lang tid, der opstår og udvikles en homoseksualitet. Men den homoseksualitet, den forsvinder altså igen, så snart tingene vender tilbage til de normale forhold, hvor man har adgang til at dyrke sex med kvinder i stedet for med mænd. Så i den forstand kan man jo sige, at alle er bifile, men det betyder jo ikke, at det er korrekt at sige, at alle mennesker er homoseksuelle. Det er en fordrejning af ordene. Det er forkert. Det er en del af bøssekulturens propaganda. Så kommer vi til punkt nummer 3. Ja, promiskuitet. Promiskuitet, det er noget, der karakteriserer bøssekulturen. Man har ikke én partner, man har mange. Og det kan man jo have, fordi der kommer jo i princippet ikke børn ud af at dyrke sex mellem voksne mænd. Ja, heller ikke mellem voksne kvinder. Så for lesbiske, der gælder det samme. Men promiskuitet er en del af homokulturen, og derfor kan man se i de miljøer, der
dyrker, opelsker, reklamerer for homokulturen, der vil promiskuiteten også være norm. Og promiskuitet, altså tanken om, at jeg skal have så mange sexpartnere som muligt, jo flere, jo bedre, jo flere, jo mere fri er jeg. Ja, den indstilling kan man have. Det er jo det, der fører i høj grad til prostitution. Og prostitueret har man altid haft i alle kulturer. Så promiskuitet som en del af prostitutionskulturen, det har altid eksisteret. Men man skal huske, at promiskuitet er en trussel mod familien. Og da vi jo alle sammen lever af, at der er en mor, der vil føde os. Og da det er en sociologisk kendsgerning, at kvinder, der er promiskuøse eller prostituerede, de får færre børn end kvinder, der lever i et monogamt ægteskab. Det er et sociologisk faktum, der både gælder i Danmark og andre lande. Så derfor, hvis vi vil opretholde befolkningens størrelse, så skal vi altså ikke fremme homoseksualitet, men derimod familiekulturen og monogamien, sådan som den især bliver udviklet og udbredt i og fra den kristne religion. Jeg ved godt, i islam har man også en form for monogami, men det er kun en form for der står jo i Koranen, at en mand kan have mange koner, hvis han er muslim. Og det er der altså muslimer, der både bruger og misbruger, og dermed går islam nogen grad over i promiskuitetskulturen, i hvert fald i de lande, hvor polygamien bliver sat i system. Det gør de for eksempel i Iran og i de shia-muslimske miljøer andre steder i verden. Ja, nu kommer vi til punkt 4. Det er en del af regnbuekulturen, som man kalder det. Regnbuen har jo mange farver. At anerkende og idealisere det, at der er mange meninger. Der er ikke noget, der er rigtigt og noget, der er forkert. Det eneste, der er rigtigt, det er flertydigheden, uklarheden og forskelligheden. Den i sig selv er den absolute sandhed. Og dermed kan man sige, at promiskuitetskulturen, homoreligionen, den fører til subjektivisme og relativisme. Og dermed trives den naturligt dårligt sammen med de ideologier og religioner, der bygger på tanken om én Gud og én sandhed. Det kan jo let føres videre til én hersker. Så bøssekulturen trives i de lande, hvor der er mange herskere. For eksempel i Danmark og USA, for at nævne to. Jeg ved godt, der er kun én statsminister i Danmark og én præsident i USA. Men til gengæld er der en hel række store tænketanke, store økonomiske konglomerater, medieindustrien, Hollywood og forskellige skjulte magtcentre. Ja, nogen kalder det deep state. Det er dem, der bestemmer, men som du aldrig får at vide, hvem er. Det er dem, der har pengene. Dermed styrer de medierne og politikerne. De styrer, hvad du skal have at vide, hvad du skal tænke. Og en af de ting, de meget, meget gerne vil have, at du tænker, det er længe leve homokulturen. For homokultur betyder forskellighed, og jo mere forskellighed, jo mere konflikt der er i et samfund, jo lettere er det for deep state, de store økonomiske konglomerater og deres, undskyld jeg siger det, som regel jødiske bagmænd, jo lettere er det for dem at styre dine tanker og dermed at styre vælgerne og hele samfundet. Så derfor subjektivisme og relativisme er en del af homokulturen. Det er dogme nummer 4. Dogme nummer 5, det er blasfemi og antikristendom. Det er jo en velkendt sag for de homoseksuelle og andre, at i alle store religioner, inklusive i kristendommen, der vender man sig imod praktiseret homoseksualitet. Jeg skal ikke begynde at citere Bibelen her. Er du i tvivl, så slå op på internet. Der er slet ingen tvivl
om, at Bibelen vender sig meget, meget klart imod homoseksualitet. Det gælder både Gamle Testamente og Nye Testamente. Så derfor de steder, hvor kristendommen bliver respekteret, hvor den monogame religion, det monogame samliv mellem gifte, voksne, mænd og kvinder, som får børn med hinanden, selvfølgelig, det er et af formålet med ægteskaberne, jamen der trives kristendommen som regel godt. Til gengæld i bøsereligionens miljøer, der trives kristendommen rigtig dårligt, for homoseksuelle, de foretrækker blasfemi frem for kristendom. Det kan du se på deres bøsemarcher og der, hvor de ellers gør sig gældende. Så har vi nummer 6, det er hadkulturen. Det er en del af regnbuekulturen at generere had. Ikke mod andre bøsser. Nej, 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 dem er de åge så solidariske med. Og kan de finde nogle andre minoriteter, som de selv mener har det næsten lige så slemt som bøsserne, så solidariserer de sig helt klart også med dem. Ingen tvivl om det. Men alle andre, dem vender de sig imod. Det er en hadkultur, der i nogen grad er farlig, fordi den spreder militarisme og død og vold efter sig. De homoseksuelle, de legitimerer den amerikanske militarisme og imperialisme. Det er derfor, den amerikanske militær gør så meget af at understøtte de homoseksuelles marcher. Det er fordi amerikansk imperialisme og amerikansk homoseksualitet, det er to sider af samme sag. Det, man ønsker at udsprede, det er den homoseksuelle kultur. Og derfor kan man kalde bøssekulturen, den er karakteriseret ved dogme nummer 6, nemlig hadet. Hadet mod katolikker, hadet mod araber, hadet mod russere, hadet mod egyptere, hadet mod de 80% af verden, der ikke accepterer homokulturen. Homokulturen trives desværre hovedsageligt i den rige del af verden. Der, hvor man har masser af penge, og hvor man har et meget, meget omfattende militærbudget. USA bruger jo 10 gange flere penge på militær, end man gør i Rusland. Og de bruger cirka 3 gange så mange, som Rusland og Kina bruger tilsammen. Så det siger lidt om sammenhængen mellem homofili og militarisme. Det handler om at sprede had og at dyrke hadet, eventuelt at føre det over i en varm krig. Og det fører os så til dogme nummer 7. Det er jo omtalt allerede, amerikanismen. Homokulturen har et sted, hvor paradis eksisterer, og det er USA. Ja, Danmark er også et rigtig godt sted. Vi ved jo også, at Danmark er en af USA's yndlingskolonier. Man mener, der er åh så fredeligt, åh så frit og åh så hyggeligt i Danmark. Så derfor har amerikanske ambassadører i Danmark også ofte været homoseksuelle. Det var den tidligere ambassadør under Obama-tiden. Han var homoseksuel og brugte en stor del af sin tid til at rejse rundt i Danmark og reklamere for sammenhængen for USA og for homokulturen sammen med sin mandlige partner, naturligvis. Og han blev modtaget overalt, ikke mindst i Danmarks Radio, bøssernes propagandaorgan, men også alle andre steder med kyshånd og åbne arme. Fordi amerikanisme, militarisme og homokultur, jeg har egentlig mere lyst til at kalde det homoreligion, det hører tæt sammen. USA er verdens bedste land, ifølge de homoseksuelle. USA er også det land i verden, hvor der bliver slået flest ufødte børn ihjel gennem abort. Men hvad gør det? Fordi de homoseksuelle, de har jo ikke nogen entydig moral, der siger, det er forkert at slå ihjel. Hvad rager det? De homoseksuelle, de slår jo ikke nogen ihjel. Og det er helt rigtigt. Det gør de ikke, for de homoseksuelle får jo ikke børn.
og derfor behøver de heller ikke praktisere abort. Men de homoseksuelle og abortkulturen, to ting, der hænger meget tæt sammen, at tage sammen med til at skabe den promiskuøse, blasfemiske kultur, som til sammen er med til at profilere Vesten som et moralsk dekadent sted, hvor religion, etik og reelt samvær mellem levende mennesker er på vej nedad. Europa og USA lever af at føre krig mod den del af verden, der ikke har accepteret homokulturen. Det er skamligt, men desværre er det sandt. Tak fordi du lyttede.